Hej og velkommen tilbage endnu en gang. Vi skal nu til at spille den tredje kamp her i det her European International Cup Guile ting. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Skal vi ikke bare kalde det? Det er i hvert fald tredje kamp, vi skal til at spille noget mod Zenit. St. Petersborg, eller hvad fanden er de hedder. Vi skal altså have vores lille trøje. Det går bedst, når vi har det lille trøje. Af en af mærkelige grunde, jeg ved ikke lige hvorfor. Spil sommerprogram, og yes please, that would be very nice. Nej, jeg gider ikke at drible med ham dealerne her. Jeg kan ikke finde ud af det. He does not understand it. Shit. I'm scared. Jeg kan godt tænke mig at vide præcis, hvordan det egentlig er, han, vores træner, eller nu skal han egentlig spiller, hvis man siger sådan. Altså, hvordan vi står, hvis man siger sådan. Tante. Shit. Så har vi tabt. Nej, det sagde jeg selvfølgelig sidst, der vandt vi. Witzel, oh no, no, no. Josopov. Josopov, jeg ved ikke hvad nu. Jeg skal bare kalde ham det. Så væk med det lort, ja. Jo, så det. Så. Det var også nok presspil for mig der. Tilbage til at se, hvad de selv kan finde ud af. Eller noget. Den skal du have. Godt det der. Det er mærkeligt, det er som om de kun gider have den ud på wingen, når jeg rent, eller ud på siden, når jeg rent bare sat derude. Nej, nu holder jeg kraftedeme op med det pis. Hvorfor må jeg bare ikke score? What is this shit? Godt det der, tøjsk. Selvfølgelig skyder han lige mellem der, hvor jeg står, der hvor jeg... Ja, hvor var han lige sådan? Dommer, nu må du fandme vågne op! Der er da kæmpe straffe der, synes jeg. Få nu styr på det. Hallo, drenge, hvor forsvar er henne? Kom nu i gang. Nej, nej, få styr på det. Hold nu op. Hvad laver du? Amen for satan, det var smand. Hold nu kæft. Ja, ud over kanten, men... Ej, så målmand, tak, tak, Benaglio, eller hvad fanden du hedder. Så. Satans, jeg blev nødt til at tage et skud langskud nu, jeg var simpelthen ved at få lange løg af det der passive pis, de lavede. Ja, for det var lige præcis der, den skulle hen, jo. Godt det der. Ja, det var så lige på sådan meget den ikke skulle løbe, men fair nok. Dommer, nu må du kraftedeme vågne op, du må altså. Det er sgu da ufatteligt. Jeg synes ikke, at jeg fik unlocked der, fordi jeg er så travlt med at lige få løbet den ordentligt ind, men nej nej. Så skal der selvfølgelig ikke være straffet eller noget som helst, selvom det var kæmpe straffet, synes jeg. Kom nu, Gustavo, så stille og roligt. Ro på. Ned langs kanten, ned langs kanten, ned langs kanten. Ind til midten, ind til mig, ind til mig. Kom ind til mig, godt. Skal jeg også nok gøre alting selv, altså. Hold op med at skubbe til mig ved til dine store dealer. Dommer! Ej, nu må du kraftedeme. Ej, nu skal jeg ikke tages ud, vel? Nej, hvorfor skal Bender ind i stedet for mig? Nu må jeg kraftedeme holde op. Jeg synes, det er unfair. Så må jeg bare tage det her, ja. Sjøle for sjævlen. That was the chance to do it all, you know. On EA Sports, we've got presentation of the Bundesliga fixture. Wolfsburg will be hosting Augsburg. Yeah, really looking forward to this one. I think we're going to see some good football.
dommer, nu må du kræfte dem, altså. Giv de skide lorte russer et rødt kort eller et eller andet. Fucking 0-0 mod. Ej, det er skidt det der, det er. Den attraktion blev sen. Ej, har jeg fået mere? Udholdenhed blev sen. Yes, kom nu. Vi skal have noget mere. Har vi fået noget mere? Nej. Åbenbart ikke. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg fik. Et eller andet spændende. Stolper. Afbrænder. Redning. Gul kort. Jo, jo. Pff, skulle vi have vundet den så meget, den kamp der? Ej, det er skidt det er. Hvad har vi ellers? Andre kedelige resultater? Ja, det er bare, der er ikke nogen, der kan finde ud af at spille, åbenbart. Der er bare ingen, der kan finde ud af at spille det pjat her. Noget semifinale i pokalturneringen, jo jo. Nå, okay, vi har lige har nået den, okay. Det er jo bare ikke sådan, I skrev det. I skrev det som om, at vi kun lige nåede til den, og så kom vi ikke længere. Så det skal spille mod Benfica, jo jo. Det bliver så i anden halvdel af den her video her, så ja. Vi ses i den video. Eller den del af den er det så, ja. Hvem nu skal se? Vi ses lige om 2 sekunder. Hej og velkommen tilbage endnu en gang til den anden halvdel af den her episode. Som vi kan se her, European International Cup, hvis vi går tilbage i ligatabellen, kan vi se, vi kom på anden pladsen der. Et enkelt skide point efter St. Etienne, og vi burde have vundet over Zenit, synes jeg. Så vi kunne have fået førstepladsen, det gjorde vi så ikke, hvilket gør, at vi nu skal møde andenpladsen fra en af de andre grupper, eller førstepladsen fra en af de andre grupper, som så er Benfica. Ja, Benfica, jeg ved ikke, hvorfor jeg lige sagde sådan. Det er i hvert fald Benfica, som vi kan se her, og så har vi, hvad hedder det, St. Etienne, der skal møde Olympique Lyon. Så det, og jeg har fået lov til at spille kampen med sanden. Det går fremad, synes jeg. Jeg har stedet værdi i alt muligt, kan vi se her. Indtil videre er jeg stedet 27% i værdi her, åbenbart. Jeg ved ikke, hvordan det er lykkedes, men... Ja, det er jo åbenbart. Vi skal altså over have de der tredje trøjer. Hvad har de her flotte trøjer? Rød, eller... Rød. Vi tager den ved. Altså, når man sådan ser på holdet, altså jeg er 72 lige nu. Den eneste, der er dårligere end mig, det er sådan set Rodriguez ude på højre kanten. Den anden Rodriguez. Så der kan man sige, der er lidt vej nu for at spille sig ind på den sidste første plads, eller fast plads på holdet, hvis man siger sådan. Så jeg tænker, lad os prøve at se, hvordan det går, det pjat her. Nej, jeg gider ikke at lave indlæg. Skyld den. Du kan ikke engang skyde den ordentligt. Du vil lige ved at ramme målet, jo. Nu må du fandme tage dig sammen. Sad i PSG-stadion her, jeg er bange. Julio Cesar. Oh, no. Jo. Interessant. Hvorfor skal de starte med bolden? Det er snyd. Sådan der. Lige op og lægge lidt grundpres på, og så må resten holde lige tage lidt over. Mens jeg venter på at få bolden op. Altså man kan sige, i forhold til, hvis jeg godt ville have været mere, hvad skal man kalde det, sådan selv styre spillet, så skulle jeg nok i virkeligheden være en kamera eller en sender med den art, så det var mig, der ligesom lidt lagde, hvad skal man sige, jeg ved ikke, kalde det. Jeg lægger tonen for, hvordan vi spiller, ved at være ham, der ligger og kontrollerer det hele spillet. Men jeg vil hellere være striker, det er sådan set, det altid vil være, når jeg nu har spillet i Pro Club. På den ene eller den anden måde med min egen spiller her. Jamen, det går for langt, det der krus. Dammit, Silva. Skulle lagt den til mig, men nej. Det havde han ikke tid til at gøre, han var travlt med at kun kigge på målet. Jeg kan ikke huske, hvem træneren er, men han synes i hvert fald, at han står lidt defensivt. Jeg kunne tænke mig, at han gik lidt mere frem. Det er så forbandet passivt ofte, synes jeg. Det kan der selvfølgelig være en grund til. No, Rauls. Godt kommet ned der. Så væk med den, godt lavet. Ud og fat på den, ned med den. Godt til der, så ind i midten. Kom nu, op med den, et eller andet. Ja, det er jo nok lige præcis det bedste, jeg har set længe det der. Satan også, altså. Hold kæft, man, hvor er det dårligt. Så, i ham, ned med ham, væk med ham. Godt det der. Bjørner.
Nej, kan du gribe bolden i stedet for? Så ind på plads med dig. Ind på plads. Kom nu helt ind. Godt det der. Jamen for helvede, kan I ikke lave en enkelt simpel aflevering, før da I taber bolden, altså. Bare lad den løbe ud, lad den løbe ud, lad den løbe ud. Så i ham, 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 i ham. Væk med den, væk med den. Godt det der. Ud med den, ud med den, ud med den. Så kom nu i den. Væk med den, væk med den. Men en eller anden skyld nu væk for satan, altså. Hold nu kæft, altså. Det er godt. Og træs, der gider så åbenbart heller ikke spille til mig. Det er fantastisk, hele mit hold hader mig. Det står til kun Gustavo, der er fornuft nok til at fatte, at han skal spille mig. Så. Ej, nu må I fandme holde op, altså. Pause, 0-0. Og San Antonio Olympic Lyon er også stadig 0-0. Jeg synes stadig, det er fedt, det er mig, der bruger mest energi. Altid. Altid mig, der laver mest. Og holdet, de laver ikke en ski. Korte afling plus en. Så det. Ud på kanten, ud på kanten, ud på kanten, ud på kanten. Og så op med den, ud på kanten. Bliv nu ude på den kant for os, Sevland. Hvor skal du hen, altså? Hvad skal det til for? Yes, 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 yes. Let's go out to the camera. Yes, yes, yes. Jeg stod også bare der. Man kan se, at jeg bare står sådan lurer frem og tilbage for at få den på et tidspunkt, og så bare ind med den. That is very vigtigt, som man siger. Og det kan også gøre, at vi kommer i finalen, som også er meget vigtigt, hvis det lykkes for os. A substitution. No, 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 no. Don't take me out. Jesus Christ. Og det var så meget røg der. Det kan være, at han lige vil vente og se, om jeg kunne finde noget at score eller ej. Jeg ved, om det kunne komme ind i stedet for. Oh, det er godt nok Bentner. Not the Lord Retard. Jonas brother, eller hvad? Godt det der, Gustavo. Så. Der er styr på det. Nu så. Nu skal Benfica altså ikke have lov til at score, mens det er mig, der styrer det hele. Godt det der. Så efter den, efter den, efter den. Kom så. Tempo, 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 tempo. Godt det der. Ah, dommer, nu må du... Han rører ikke bolden, altså. Tak for det. Så rykker vi bare længere ned på banen. Så skal vi bare spille fri. Dante står meget godt der, synes jeg egentlig, hvis han ikke skal så stille. Det her kan vi godt fortsætte med resten af aftenen. Lad os egentlig bare lige. Nå, det er fri spark. Jo, jo. Kan du så komme væk fra mig? Åh, Draxler er suge. Kan vi skubbe mål herfra? Nu skal den lige fat. Hvis jeg ellers skal finde noget sigt. Ah, lidt for højt. Ja, som de også lige sagde, man kunne nok ikke ramme den meget bedre. Satans, jeg kunne ikke nå at give Bender et rødt kort. Godt, Draxler. Kom nu, kom hjem, Bender. Hjem med sig. Du skal hjem og takle nogle spillere nu. Shit, det var ikke engang Bentner, jeg gjorde det der med. Nå, fuck it. Slut. 1-0. Jo, jo. Det er sgu da meget godt. 1-0. På et lille mål af mig. Det er sgu da meget godt. Altså, så længe det er mig, der scorer de afgørende mål, ligesom det har været 3-4 kampe nu, synes jeg. Det er meget... What the fuck? Hvad? Nå, de er så skulle lige i straf, eller hvad?
Så det vil sige, at det bliver meget mod Sankt Etienne, tror jeg. Eller Wolfsburg mod Sankt Etienne, tror jeg, det bliver. Så siger han, nyt om skaden til Max Kruse. 2 måneder, hold nu op med det. Lange skader, altså. Jeps, Wolfsburg mod Sankt Etienne. Jo, jo. Så det er sgu da meget godt. Så lige siger jeg, nå. Lad os se, det var så anden kamp her. Så næste kamp, finalen her, den bliver simpelthen i næste episode. Så ja, vi ses snart igen.